Det er en tysker. Det er en stor ære og fornøjelse for os at byde velkommen til dette pragtfulde sted, som ligger her. Engang var det kulisserne i en højt elsket tv-serie. Men så var der en, der fik en god idé, og nu er en gammel drøm gået i opfyldelse. Det er næsten større, end man tror, altså, fordi det, altså, folk er bare så glade. Som kvinde, der er det jo en konstant kamp at holde på formerne, ikke så? Også, jeg har også været nervøs både for økonomi og så videre, og også nogen har sagt, Torben, det er alt for gammelt, det der matador, det vil folk ikke. Men det har jeg aldrig selv været i tvivl, men derfor at så se, om det holder, det er jo noget andet, ikke? Men folk har jo taget så fantastisk imod, det er jo helt vildt fantastisk. Det er en tysker. Tag med til Korsbæk på bakken før åbningen. Og så laver vi den berømte altan ud mod Algade, som, hvor lærer Andersen står på, som er aldrig ser i serien. Hallo! Hvad er det for et spektakel? I tiden efter. Og mød skuespillerne, der levende gør så går vi. De elskede karakterer fra Lise Nørgaards Matador. Goddag. Så er klar. Tre onsdage fra den 29. juni her på DK4. Det er dansker. Dygtig. Dygtig kvinde.